Når jeg står med kameraet tæt og er klar til at skyde, så ved du jo faktisk slet ikke, hvad jeg tænker, eller hvad jeg egentlig laver. Og det forstår jeg faktisk godt. Når du står og hygger dig med en kop kaffe og snakker med en kollega i en pause til en konference, så ved jeg faktisk godt, at så kan min tilstedeværelse jo faktisk godt føles en lille smule grænseoverskridende. I sidste uge, der leverede jeg et bjerg af billeder til en kunde fra deres store lederkonference. Og så slog det mig faktisk, at alt det, jeg gør før, under og efter, det er der jo ikke rigtig nogen, der ved noget om. Og måske er det derfor, at man tror, at det er det værste om fotografer. Så det kunne jeg godt tænke mig at vise dig lidt mere om. Så kom med bag om kulissen og lad mig vise dig lidt om, hvad det egentlig er, der sker, når jeg står der med mit ikke så diskrete zoom-objektiv. Jeg tager hundredvis, ja måske faktisk endda tusindvis af billeder. Men det er langt fra alle, der kommer videre i min computer. Nogle kommer faktisk slet ikke ud af mit kamera. Og det er fordi, jeg sorterer benhårdt fra. For eksempel, altså folk, der spiser, nej tak. Mobiler i lommen, mens man er på scenen, det går heller ikke. Eller hvad med dem, som klør sig i håret, eller i øret, eller på næsen? Aldrig nogensinde. Eller de kompromitterende vinkler. Altså ingen ønsker jo at komme til at stå der og vise deres næsebord frem. Eller hvad med skjorterne, som kommer til at gabe lidt uheldigt, fordi man lige stod eller sad på en bestemt måde. Det synes jeg ikke er retvisende for hverken dig eller for resten af oplevelsen. Ingen billeder slipper igennem, hvis de på nogen måde kan komme til at kompromittere dig, eller man kan komme til at sende et utilsigtet signal. Det handler om respekten, og det handler om bevarelsen af integritet. Men, og det her det er faktisk vigtigt. Det betyder jo ikke, at billederne skal være fuldstændig poleret eller perfekte. Altså tværtimod, synes jeg. Vi vil gerne se passionen, vi vil gerne se stemningen, vi vil gerne se det fortællende ansigtsudtryk. Vi vil gerne se kropssproget, vi vil gerne se gestikulationen med hænderne. Og husk det, når du står på scenen og præsenterer. Fordi faktisk, og det er en lille side note, så er der studier, der viser fra TED-talks, man har studeret, at jo flere gestikuleringer, jo bedre synes seeren om den person, der står på scenen. Det er der jo mening i, fordi det er passionen og indlevelsen i øjeblikket, vi ser efter. Og det er lige præcis der, jeg synes, magien ligger. Jeg venter og venter. Og så venter jeg lige lidt mere, indtil dit hoved og dine øjne, hænder og holdning alt sammen falder i hak. Det er først der, jeg tager billedet. Men hvad så, når I er flere mennesker i billedet? Hvad gør jeg så? For eksempel til gruppearbejder, breakout sessions eller i pauserne, som vi snakkede om. Så venter jeg igen. For det handler altså ikke lige kun om personen, som er i fokus, men jeg ser også efter alle, hvad skal vi kalde, statisterne, som er i baggrunden. Fordi selvom de måske vil være sløret, så skal de også tage så godt ud. De er med til at danne, kan man sige, rammen, og derfor vil jeg også gerne sikre mig, at de heller ikke bliver fanget i nogle af de her situationer, som vi nævnte før, som er en no-go. Ja, jeg ved godt, det kan føles ret intimiderende, når jeg står der med mit kæmpe objektiv, og det forstår jeg. Men her er min pointe. Oftest så fotograferer jeg altså ikke dig, selvom det kan se sådan ud. Det kan være, at jeg har fokus på noget, som er længere væk. Og jeg ser måske kun din skulder eller din arm, men de kan være ret vigtige til at danne elementerne i det, der er forgrunden, og dermed få kompositionen for hele billedet til at fungere rigtig, rigtig godt. Og sidst, men ikke mindst, så synes jeg faktisk også, det er min opgave at skubbe en lille smule til the usual og det klassiske, altså det stensikre. I hvert fald bare nogle gange. Det er at finde de små overraskende elementer. At gøre nogle få øjeblikke endnu stærkere, som her eksempelvis. Og jeg har brugt 2 billeder til at lægge sammen i et. Noget, man normalt kun ser i kunstneriske shoots. Men hvorfor ikke bruge det til at skabe et stærkt eller uventet øjeblik for jeres event? Hvis man bruger det rigtigt, skaber det en stærkere fortælling. Og noget, der får jer til at skille en lille smule ud. Bottom line, du ser faktisk kun det allerbedste. Nemlig de billeder, der har overlevet min måske rimelig nådesløse sortering, eller skal vi kalde det censurering. Bagved ligger der timevis af tålmodighed, observation af situationen og af rummet, jeg er i. Men allervigtigst, synes jeg, det er respekten for dig. Jeg ønsker nemlig kun at levere billeder, som både føles trygge og gode selvfølgelig for deltagerne, men som også er brugbare for virksomheden. Så næste gang du ser mig stå der med kameraet, ja, så ved du forhåbentlig måske, hvad der foregår bagved, og jeg altid værner om dig og din integritet.